Skal vi ind i vores anden tunnel. Den her er så kun 1100 meter lang. Tunnel La Panetterie. Men der er plads herover. Ja, men jeg er nødt til at så er vi snart halvvejs. Så er vi så tæt på udsejlingen fra tunnelen, at vi kan se, at der ligger en og venter derude. Kan man så ikke lige på den her. Så passerer vi de sidste 100 meter. Solen igen.